Det er en spændende oplevelse at fortælle til hende. Jeg hedder som sagt Daniel Løbo Andersen og sidder i byrådet her i Aalborg for det radikale venstre. Aalborgs slogan er vild med verden, og Aalborg er den by i Danmark, der har flest venskabsbyer. Men den sidste uge til er der nogle meget små, meget små og meget intolerante mennesker, der har forsøgt at gøre Aalborg kendt for noget helt andet. Noget, som jeg ikke kan genkende, og noget, som jeg ikke kan acceptere. De forsøger at gøre Aalborg kendt for at være en intolerant by, en by med had, en lukket by, hvor der ikke er plads til forskellighed, og en by, hvor vi ser skævt til alle fremmede. Og det er jeg rigtig, rigtig træt af. Jeg er mødt op i dag for at tale for mangfoldighed og tolerance, og jeg er mødt op for at tale imod racisme og fremmedhed. Danmark er et frit land, og vi har ytringsfrihed. Jeg har ytringsfrihed. Kasim Omar, Abu Suhaib og Mustafa El Kayat har ytringsfrihed. Pia Kærsgaard, Ville Søvndal og Anders Graver Pedersen har ytringsfrihed. Og det skal vi værne om, for ytringsfrihed er ytring. Det er frihed til at ytre sig. Men hvis vi vil bevare ytringsfriheden, så skal vi vide, at ytringsfrihed forpligter. Man skal bruge sin ytringsfrihed med omtanke, ellers ender det med, at man har brugt den op. Og så er der lige pludselig ikke mere ytringsfrihed tilbage. For 60 år siden, 70 år siden, blev der indsat en paragraf i straffeloven om freds- og æreskrænkelser. Egentlig er den lavet for at beskytte danske jøder, men den er også blevet lavet om sidenhen, så den også dækker FN's konvention om afskaffelse af racediskrimination. Det er racisterne imidlertid ligeglade med. De er jo fortørnet over, at de ikke måske alle over en kamp og true på grund af nedværdige andre, der er anderledes end dem selv, på grund af tro, race, hudfarve og andre ting. Til gengæld så er det også dem, og der er hyklere. Det er dem, der føler sig støttet. Det er dem, der melder folk for injurier, så snart de siger, at de er racister. I 2003, der tabte Pia Kærsgaard en injuriesag i Højesteret. Med den dom, der ved vi nu, at det er helt i orden at sige, at Pia Kærsgaards holdninger, de er racistiske. Som de fleste ved, så er der flere demonstrationer i dag i Aalborg. En af de andre arrangerer sig nogen, der kalder sig for stop islamiseringen af Danmark. I spidsen står en mand, der hedder Anders Graver Pedersen. Han får alt for meget opmærksomhed. Ved folketingsvalget i november sidste år var vi 371.484 nordjyder, der stemte. I alt i hele Nordjylland var der 73 stemmer for stop islamiseringen i Danmark. Anders Graver Pedersen og stop islamiseringen i Danmark uddelte i november en løbeseddel til alle beboere i mit kvarter. Jeg beskylder de muslimer for at være voldelige og chikanere folk ud af deres lejligheder. De beskylder muslimer for at voldtage og kalde alle kvinder, døtre, søstre, koner og kærester for ludere, hvis de ikke kommer tørklæde. De beskylder muslimer for i kriminelle bander at terrorisere, så folk markedsløst må flygte fra deres kvarterer. De skriver på deres hjemmeside, at de ikke er racister. Jeg siger, at Sias retorik og deres synspunkter er racistiske. Jeg siger, at Anders Graver Pedersens synspunkter er racistiske. Ligesom Pia Kærsgaard. Jeg vil ikke finde mig i, at en mand med racistiske synspunkter, der trods massiv kampagne kun fik 31 stemmer i Aalborg, skal dominere den offentlige debat. Jeg vil ikke finde mig i, at en mand med racistiske synspunkter, der kun fik 31 stemmer i Aalborg, skal ødelægge stemningen og grave kløfter mellem kristne og muslimer i Aalborg. Og jeg vil ikke finde mig i, at en mand med racistiske synspunkter, der kun fik 31 stemmer i Aalborg, han skal være skyld i, at Aalborg bliver et mindre trygt sted at bo, fordi denne mand og hans meget få venner fører sig frem og puster ild i frygt, fordomme og fremmedhed. Vi skal ikke være provokeret af hverken racister eller ekstreme religiøse fascister. Vold er aldrig løsningen. Det er højst nødvendigt under en situation, der er kommet ud af kontrol. Lad ikke situationen komme ud af kontrol. Krig er dum. Krig på grund af religion, kultur og dårlig kommunikation er utilgiveligt dum. Vi skal gå herfra med fred. Hvis nogen har lyst til at overvære deres demonstration, så gør det på afstand. Lad jer ikke provokere. De har også ytringsfrihed. Ligesom vi har frihed til at holde os væk og ikke lytte til deres ekstreme og provokerende ytringer. Og hvis de ytrer deres racistiske synspunkter, så lad et domstol dømme dem. Vi skal fortsætte som hidtil. Aalborg skal være vild med verden. Danmark skal være et hyggeligt lille land, og stop islamiseringen i Danmark, Anders Graver Pedersen, skal igen med næste valg have færre end 100 stemmer. Fortsat god demonstration.
Nybo. Den sidste taler på dagens program, det er Jens Andreasen. Du er ikke bare for at vække dig af det. Nej, det tror jeg ikke.